Hjemmesiden har besøgt Vers Teater og Kulturforening. De er netop i gang med læseprøverne til årets dilettantforestilling, som løber af stablen med en generalprøve den 28. februar og en premiere den 1. marts. Helene Filsø er i gang med sin 6. sæson som instruktør. Vi har spurgt hende om, hvordan det har været. Det har været vildt sjovt, vildt spændende og vildt udfordrende. Vi har tit sagt, eller vi har hvert år faktisk sagt, at det bliver svært at komme efter det stykke, vi lige har spillet, fordi det har været sjovt og godt. Men lur mig, det lykkes sker alligevel. Ja, de lader til at have det sjovt under øveaftenerne. Jeg spurgte Helene, om det var nemt at skaffe skuespillere. Nej, det er ikke altid lige nemt. Faktisk så har vi været så uheldige at sige farvel til tre rigtig dygtige skuespillere. Til gengæld så har vi fået tre fantastiske nye. Når jeg står og kigger ud over jorden, får jeg længsel, får jeg længsel efter tiderne, da bunden gik og såede, og kunne mærke, og kunne mærke, og kunne mærke jordens hjerte banke som en tanke, som en tanke. Ak ja, som skuespiller er der meget ventetid, og det kan godt være lidt kedeligt. Men mens Cecilie keder sig videre, spurgte jeg Helene, hvordan de stykker, som skal spilles, de i grunden udvælges. Jamen de vælges først og fremmest ud fra det moderne sprog. Vi gider ikke Morten Koch-genren. Og så bliver den så også valgt ud fra, at jeg kan se de personer, jeg har med at gøre i stykket, når jeg læser det. Ja, der læses koncentreret på rollerne, inden man selv skal på scenen. Jeg fik en snak med Helene Filsø om årets stykke, Et svips med et knips, og spurgte, om hun kunne afsløre en lille smule af handlingen. Det handler om at være den lykkelige vinder af en lottomillion, med både modgang og medgang, intriger, venner og fjender. Og lidt forviklinger, ja. Men dog vil jeg sige, at vi i år igen har vores kære postbud Titter med, som i år godt nok hedder Pusser er en mand. Det er super.